Ja, Raven, hold on. Kom med det. Der er 3 mænd, de går mod syd nu. 62, 7, 31, 4. Alfa 1-7 op og spørg, man kan se dem, der løber. Ine, kan du tage koordinat? I request all guns, over. All clear! Ja, de deler sig. En går mod vandet, en går tilbage. 64, 5, 32, 0. Kubik 6, hvis den kan rette kanonerne dagen på. Det er den, der har vi brugt til firing point før. On grid 6475, a 3420, a fire, over. Helvede, skal de første samle kanoner, eller hvad sker der? Ready, a fire, over. Sådan. Jeg har haft dem også på siden. Rounds were on target. Firing point is closed. Roger, so far, over.